Ej, mand. Ej. Ej. Jo, ser jeg faktisk på dig. Ser jeg faktisk på dig din opgave. Jeg går så under bordet om lidt. Det er fordi vi har lavet det sammen med Julius. Under bordet, mand. Hvad live? Vi laver lige. Åh ja. De bliver da aldrig klogere. 39 år, sådan en anden. Nej, fordi 69, det hvor jeg gør det der, du gør det. Ja, men så skal du også vende med ryggen ned. Så vend ryggen ned. Nå, det er det, jeg prøver at sige til dem. 80. Du skal lige løfte lidt på røven. Åh ja. Okay, du skal jo slet ikke med røven. Åh ja. Vi tager den bagfra. Så kan man også rigtig se, hvordan røven skiller, så man kan se en almus springe ud af enden hele tiden. Nu mistede Shabana næsten. Ej, hvor lækkert. Jeg tror, vi skal altså lige prøve at skrive på igen. Ja, jeg tror snart, vi skal gå ned på 6 år sådan her. Kom så. Åh ja. Og så var fremme. Ej, folk kigger på os. Nej. Ej, jeg hader humør nu. Act like you're normal, Isabella. Og I lige får mig bedre humør. Men hvem kiggede? Marianne. Jeg ved ikke, hvor hun hedder. Isabella sidder. Julie ligger rigtig. Julie gør det her. Ej, nu er det lige så save you, to write you. To write you? Write you down. Ej, ved I, hvad er pisse dejligt, ikke? Prøv lige at ligge der på ryggen. På ryggen. Ved I, hvad der er pisse dejligt, ikke? Sådan her, ikke? Og så prøv lige at komme lidt op. Og så ligge sådan der, og så bare ned. Sådan det er pisse dejligt. Nej, det gjorde mig et time altid. Det er pisse dejligt at ligge sådan som en. Ej, men så i stedet. Nej, men det er pisse dejligt at ligge sådan der men. Også hvis man bare ikke har noget overtryk på, så bare lige pisse tæt. Har du ikke prøvet det med Søren? Har du ikke? Det tror jeg ikke. Det ved jeg ikke. I ved godt, den her kommer ind på YouTube, ikke? Hvor? Det gør det fandme ikke. Den er allerede ved at downloade dig ind af, mand. Det er pisse fejl, du laver ikke noget. Skal jeg sidde sådan her, eller hvad? Og ja. Hvad med at lave den normale sted? Nå ja, kunne vi op. Og hvad er det, doggy? Åh ja. Prøv at tænke så ligge sådan her med benene. Nej, bare sådan der under det hele. Og med benene. Vise Isabella. Du skal fandme ikke sidde ude. Bare ikke lægge det ind på Facebook. Nej, det gør jeg ikke. Min mor flipper en kejle, hvis hun ser det. Jeg tror, hun flækker og grin, Julie. Hun flipper ikke, hun flækker. Min mor tror kraften er læbes. Det tror min mor også. Men hun ved allerede, ja, det er fordi jeg har sagt det masser af gange. Kan du ikke stoppe det? Men jeg synes ikke, det er sjovt. Nej, det synes du simpelthen bare ikke. Du går over grænser, jeg har. Det har jeg også. Gør det, Julie. Jeg skal lige ham. Jeg skal lige få det ud. Jeg skal lige få det ud. Okay, få det ud. Det er for, du skal hive.
Hallo Amanda. Nu kommer der altså alt for mange mennesker. Farvel.